Jo, han så en lidt gammel ravsue. Han skældte nordvest også et gran. Men ind og sin af kunne et lav hans bud, og de gav hverandre af han. Og så blev hun pivo af gå. Og dækket en tid fra maj til august. Jens Peter, han passer sit kran. Og det er hun pulse som min indepust. Fra mørker til mørk en hovedhus. Hun får jo kun pigehus. Hun mærkede jo nok til Jens Peter vil komme. Men har hun passet sit kran. En dag havde han kirsebær til hende i lum. Han spurgte om hun ikke nok vil have. Og så blev hun kæreste af hus. Og vind dette bryllup, nej, gæt om de vil. Det kunne de ane skam gøre. Og selvom september det var rille sild, så kunne nu et godt blive før. Og så blev hun kun i hus. At knøver Jens Peter, hun har i alle tråd. Men går som et dag, den var lang. Og bare hun søg et eneste år, så skulle han nok gå i gang. For Jens skulle være mand i hus. Ja, Jens skulle være mand i hus.